Hej, i dag der vlogger vi badmintonfinale for hold SIF, som jeg spiller for, er i finalen. Det er super fedt. Jeg tror, der larmer ret meget derinde. Altså, jeg fik ikke optaget noget i går, da jeg var derinde. Yep. Nå, jeg kan nok optage noget nu. Vi ses. Og i dag er vi ude som badminton. Ej! Han kom så!
Kom så, GFK! Vi for sejr! Vi for sejr! Yes, for sejr. Yes, for sejr. Vi for værsgo og skal hjem. Nej! Let's go!
Ej, det sker da hardcore. Ej, ja. Yeah!